Ja, her er vi til filmklip nummer 2 angående bådscoveret eller bådsovertrækket. Og det her, det er så den hvide model. Husk på, når man er ude på åbent vand med bobbelpramme eller andre pramme, så vil man helst gerne ligne en svane. Der er mange metoder at gøre det på, men her igen snakker vi gæs. Vi vil gerne have grågæssene inde, og de er meget forsigtige. De flyver gerne højt forbi, kigger ned. Og vores erfaring er, at åbne cockpithuller ude på åben vand, det er rigtig, rigtig skidt. For når gæssene kommer højt op, og man snakker med dem, har de selvfølgelig set vores opsætning. Men så snart de flyver ind over og ser, at der ligger en jæger dernede, ja, så er det slut i mange tilfælde. Så derfor så drejer det sig om at lave en eller anden form for noget låg, så at man kan springe op og så skyde, men også stadigvæk, at man er dækket. Og igen står det frit for enhver at konstruere noget, som han synes er bedst, der passer til hans temperament, eller hvad det er, han gerne vil. I har måske selv nogle idéer, jamen sådan vil jeg gøre det. Det står frit for enhver. Vi vil bare gerne vise, hvordan vi personligt gør det. Og det her, det virker rigtig, rigtig godt. Her er det igen at prøve at ligne en svane. Og vi har decideret lavet vores båd om til det, der populært kaldes en svanepram. I kan se, at vi har vores svanehoved der foran. Og husk på, gæssene kan ikke rigtig kende forskel på størrelser. Det, det drejer sig mere om, det er, at farverne er korrekte. Det vil så sige, at vi har vores lokkesvaner med covers på. Ikke noget kunstigt genskin. Ligner en rigtig svane. Igen, vores svanehals med rigtig cover på, så det ligner en rigtig svane. Og hele prammen ligner ganske enkelt en svane. Så det her, det ligner faktisk en mega svane. Men med vores erfaring også fra landjorden af, der ved vi jo, at det virker super godt med snowcover på vores skjul. Og faktisk ideen for det, for landjagten, det kommer fra vores erfaring fra stranden af. Fordi som langt de fleste af jer ved, vi er mest strandjæger, har været det hele vores liv, fået erfaring ud på stranden. Landjagten er noget, der er så at komme senere hen, men vi har suppleret vores landjagtsmetoder op med vores erfaring fra stranden af. Så det kan lige så vel bruges ud på det åbne vand med succes som inde på land med en groundblind. Men her viser vi så, at der er et cover her. Jeg vil nu kravle ned i prammen og fortælle videre om, hvordan og hvorledes, at vi har fundet ud af, at det virker rigtig godt. Som I kan se, nu er jeg kravlet ned i den her hvide bobbelpram, svaneprammen. Og vi lader som om, at jeg er decideret på gåsejagt. Hvordan vil jeg nu gøre det? Igen, som jeg nævnte før, valget er jeres eget. I må selv finde ud af, hvordan og hvorledes I laver det her. Men vi har personligt fundet ud af, at det er meget godt med sådan en klap foran her. Det er ganske almindeligt PVC-rør, som man kan købe i de fleste butikker, som sælger den slags ting. Det er faktisk kun at klippe hul i overtrækket, og så tilpasse det. Nu har vi tilpasset det med noget velcro. Igen er valget jeres eget, men vi har altså valgt at gøre det her. Grunden til, at vi har valgt at lave klappen på denne her måde, det er fordi, at når klappen ligger fremme på denne her måde, så kan man sejle rundt. Du kan ganske enkelt padle afsted ved at sidde lidt mere behageligt, og så kan man med sin pagaj padle afsted og samle døde fugle op. Klappen vil ligge der fremme foran. Og det er hurtigt, og det er nemt, fordi når vi så kommer på plads igen, man lige sætter sin ankre fast, nu er vi klar til at skal skyde, så er det, at man lige kan sætte sit rygskjold, som den skal. Man har selvfølgelig sit gevær nede i, patroner i, og så lukker vi gerne sådan her. Her kan man ligge fuldstændig dækket ned. Der er lige noget, man kan kigge igennem. Man må selv om, hvor højt man vil have sit ansigt, men sådan her. Og husk lige på, jeg vil nok have en eller anden hvid hætte på. Så jeg er dukket ned så langt, som jeg overhovedet kan komme. Jeg fylder ikke ret meget. Jeg kan sidde hernede og arbejde og kalde og se det hele ske. Når så fuglene er ved at komme ind, man siger, nu kommer de, nu kommer de, nu kommer de. Er I klar? Så snart er fuglene så inde, og man siger, nu, så popper man ganske enkelt op sådan her, vipper den her frem, og så er man klar til at skyde.
Man skyder i siddende stilling, præcis som hvis det var en ground blind. Geværet kan jeg godt lide at have her bagved. Fordi når jeg så vipper den her frem og sætter mig op, så gør jeg sådan her. Og så er den klar. På den her måde er den også sikret. Fordi husk på, hvis du har nogle jagtkammerater, der ligger de på stribe, og du har geværet pegende direkte bagud, skulle du sådan komme til at skulle fumle rundt og komme til at uheldigvis afsikre den, skyde et skud af, jamen så er det ikke fremme, hvor dine kammerater er. Det ville jo ske, hvis du havde den på tværs her. Herom bagved er den sikkerhedsmæssigt, for den peger væk fra der, hvor dine kammerater er. Og låget er meget, meget nemt. Nu kan jeg lige fortælle, at på grund af opstillingen her, så kommer vinden denne her vej fra. Men husk på, når I ligger i jeres pramme, ligger I altid sådan, så vinden kommer bagfra. Så i det, I begynder at vippe op, så vil vinden få fat i den her og nærmest skubbe den frem helt af sig selv. Det vil hjælpe jer med at skubbe låget frem. Og igen kan man så ned med prammen, eller ned med sit gevær, lige sætte sig ordentligt, få fat på sin bagaj, og så kan man padle afsted med den. Som sagt, det er jo en måde, man kan gøre det på. Valget er jeres eget, men ideen er god nok ved på den måde at være 100% dækket, og det her dumme cockpithul. Jeg har set mange gåse her, de sidder faktisk sådan her. Og så kan I ikke forstå, hvorfor de ikke får noget. Man skal helt ned, hvis det er helt rigtigt. Helt ned, sådan der, så man får låget op over. Så man bliver så flad som overhovedet muligt, og ganske enkelt ligner en svane. Prøv det. Vi ved, det virker. Det kommer bare an på jer selv. Det der er med det cover her, og også coveret på vores lokkesvaner, også halsen her, det er jo vores DQA Supreme cover, som er UV-sikret. Det vil så sige, at den skinner ikke kunstig UV. Og det er jo meget, meget vigtigt, fordi det skal ligne en rigtig svane. Rigtig svane fjer. Og det gør det her altså. Samtidig er det refleksfri. I kan tydeligt se, hvordan er blevet. Det her, det er bagsiden af det. Det her, det skinner lidt i solen, men det er som sagt bagsiden. Det er for at gøre det lidt mere vandtæt. Men heromme, der er det mat, og det er der, det skal være. Fordi det er det, fugle kommer til at se. Der er overhovedet ingen refleks i det her. Så vi mener selv, det er en god idé. Og hvis det er, man har lyst til det, og der ikke sker noget, jamen det er frit for enhver. Men nu vil jeg tage med en lur. En middagslur. Kan I have det godt?